Jeg var blevet skilt, og jeg skulle til at lære at bo alene. Og havde så en lejlighed eller hus nede på jorden. Og jeg kan ikke fordrage edderkopper. Og jeg vidste godt, på et tidspunkt, der ville det blive min tur til at skulle gøre noget ved en edderkop. Jeg havde spurgt naboen, han sagde, du bare kom ind og ring på, det skal du gøre lige så tit, du vil. Og jeg vågner så ved 2:30 tiden en nat, og det første, jeg ser, det er sådan en sort klat på væggen. Så tog jeg brillerne på, og det var en edderkop. Og jeg vidste simpelthen ikke, hvad jeg skulle gøre. Og så, jeg kunne ikke slå den ihjel. Og så sagde jeg til Jesus sådan i mine tanker, vil du være Jesus, det må du altså gøre noget ved. Og så havde jeg sådan på fornemmelsen, når jeg vågnede op næste dag, så ville jeg bare finde den edderkop død. Og jeg vågnede op næste morgen ganske rigtigt hen og kiggede på bagved gardinet, og ganske rigtigt, der lå den bare vindende i vejret. Så nu har jeg lært at gøre noget ved de edderkopper. Jeg tager dem gerne ud med en kost.